30 til 90 sekunder om en eller anden ret, han synes, vi skal gå ind og lave det her. Det peger godt på de brugere, nogle af de brugere, der er S-toget, som anvender S-toget, fordi det er en convenient måde at komme hjem på. De er i det hele taget interesseret i at få løst nogle, altså det segment, der kan blive effektive i en analyse, der blev lavet inden, hvor de er interesseret i at få løst nogle opgaver på en simpel måde. Og hvis Bozo kommer og viser, hvordan man laver noget lækker mad på en simpel måde, så er der en vis sandsynlighed for, at jeg kunne lade mig inspirere her, fordi at der er 80% af den danske befolkning, der ikke har besluttet sig for, at de skal have spise klokken 4 om eftermiddagen, at de så skal have spise aften. Så hvis de så sidder i toget på vej hjem og får at vide, at Henrik Bozo, hvad de skal spise, at det for øvrigt ser lækkert ud, det gør det jo gerne, når man viser det i sin tv-køkken fashion, så vil de have mulighed for at tage deres foreløbige iPhone op af lommen, og så se præcis den ret, som han lige har vist. Demonstreret S-toget, se den på deres telefon, se hvad de skal købe, og selvfølgelig også mulighed for at sende den her indkøbsliste til konen, som hun kan købe, hvis man ikke selv kan noget, eller manden kan købe. Det der ligesom er næste step i samme tankegang, altså det her med at blive applicational, altså at blive anvendelig for sine brugere, det er, at der skal selvfølgelig bare stå en plastikpose på din endestation. Hvis du slår af på Nørreport, så skal du kunne tage en plastikpose i kort og godt butikken, når du kommer fra, som indeholder de ting, du Bozo har stået og demonstreret, og så kan du betale via din mobiltelefon. Og så kunne det sådan set ikke blive mere.